Benny fra NewYou.dk. Hvorfor er det, at hypnose er så effektivt? På nogle af de tidligere videoer har jeg været inde på, hvordan hypnose virker. Jeg vil fortælle lidt mere om, hvorfor det er så fantastisk. Hypnose er så fantastisk, fordi at vi kan arbejde med det i virkeligheden handler om. Det vil sige de underliggende årsager til, hvad der er, vi går og begrænser os med i hverdagen. For uanset hvad vi begrænser med, om vi er bange for en edderkop, eller vi holder os selv tilbage, vi synes ikke, vi har nok selvværd, eller hvad det nu er, så er mekanismerne i virkeligheden altid de samme, som ligger bag. Med hypnose kan jo gå tilbage og finde ud af, eller gå tilbage, men også kan gå ind og kigge på i dybden, hvad det er, det handler om. Når vi gør det, at vi går ind og skaber den her dybe indsigt i hvorfor, finder de ressourcer, som ligger i de her indsigter i, hvorfor vi eventuelt har været igennem det, som vi har været igennem, og hvor stærke vi i virkeligheden har været. Og slipper de følelsesmæssige bånd, som altid sætter sig i kroppen. Typisk sætter sig i solar plexus, i halsområdet, i hjerteområdet, men andre steder kan det også sagtens sætte sig. Døjelsen, hudproblemer, alt muligt andet kan det sætte sig. Så når først vi går ind og skaber den her indsigt og forløser de bånd, så forsvinder de her fysiske fornemmelser, følelser også. Så kroppen også kommer til at fungere bedre. Det vil sige, at vi virkelig også giver kroppen en mere optimale måde at kunne justere sig og optimere sig selv. Nogle vil måske ligefrem sige at selvhelbrede sig selv, så omstændigheden bliver bedre til det her. Så fordi vi kan arbejde med det, som det handler om, og ikke det vi tror, det handler om. Fordi tit så går vi og bilder os selv en masse ind. Vi har en masse gode undskyldninger, eller i hvert fald forklaringer på, hvorfor tingene er, som de er. Hvorfor jeg er bange for det og det og det. Og det var også fordi, det var min mors skyld, eller giver en eller anden skyld, samfundet, eller hvad det nu er. Ja, de ting kan godt være en del af det hele, men dybest set og basalt set, så handler alting kun om ens selv. Ens opfattelse af, hvad tingene er sket, og den måde, vi har lagret tingene i os. Som så bare udfordringsmæssigt er svært for os selv at slippe igen på et senere tidspunkt. Fordi vi har skabt de her programmeringer, som har været godt for os et stykke tid. Uanset hvad for nogle programmeringer vi har vi skabt dem i en positiv intention, uanset hvor mærkeligt det end lyder. Og når vi først får fundet frem til den positive intention, og det hentet de ressourcer, der ligger der i, og sluppet de bånd, de begrænsninger, som vi ikke har længere, så har vi større ro, når vi skal holde den her tale. Vi har generelt mere balance, sover bedre om natten. Alle de her ting. Så det er også derfor, at man med hypnose i virkeligheden kan arbejde med stort set alt, fordi alt er bundet i følelser. Så hypnose er den direkte vej, og i virkeligheden utrolig simpel og helt naturlig, som også har været inde på en af de tidligere videoer. At det er noget alle mennesker kan, fordi det er der hver evig eneste dag. Det er at være i hypnose lige så naturligt som at sove om natten. Det er meget vigtigt for sindet at kunne de her ting. Hvis man ikke kunne de her ting, eller kan de her ting, jamen, så vil du aldrig kunne indlære noget. Du kan ikke udfolde kreativt. Du kan ikke give dig selv det mentale break. Du tager mange gange i løbet af en dag. Så med hypnose går vi i virkeligheden ind og har afhypnotiseret gamle programmeringer. Så
Hvorfor hypnose er så fantastisk. Fordi det er simpelt, det er naturligt, det er direkte, og de fleste mennesker mærker en hurtig forandring. De fleste mærker allerede en forandring efter 1 til 2 sessioner. Og jo mere man ønsker det her, jo hurtigere vil det også virke for en. Men jeg ser lidt ligesom den måde, at vi alle sammen vi har skabt vores egen begrænsninger, blokeringer. Det sætter os i os selv. Vi har selv skabt det. Nøglen er der. Hypnotisøren, som har de fantastiske værktøjer, især den moderne hypnoterapi, hjælper med at gå ind og låse op. Så er det opløst. Det er væk. Og derudover skaber vi en motivation i den retning, du ønsker i dit liv. Og det er jo så fantastisk. Og at kode det så dybt en, tager udgangspunkt i den du er. Med dine motivationer. Så man automatisk begynder at køre den her opadgående positive spiral. Vil gøre det påvirke en positivt. På flere områder af livet. Alt for denne video. Alt for denne gang. Ses.